Kære venner, kære alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til denne her udgave af Stampe's Cool World 1.0. Og vi er i gang med det andet afsnit af det, og det er vi rigtig glade for. Når nu det er, vi ser vi, så ved I jo, at det er jo vores små Minecraft-maskotter, som også er meget med i det. Og vi kan fortælle jer, at vi har bygget rigtig meget her i Stampe's Cool World 1.0. Jeg håber, eller rettere sagt, vi håber, at I kunne lide denne hersens musik her til denne her udgivelse i Minecraft på dansk. Og vi har faktisk fået tilladelse til at bruge nogle af personens nummer, og det har personen sagt go for, og jeg håber selvfølgelig også, at I kunne lide det. I de næste kommende stykke tid, der vil der komme nogle flere udgivelser, altså det vil sige med lidt musik og sådan lidt, og hvor vi rent faktisk bygger. Den her video, det bliver produceret af ShareFactor. Den bliver også produceret af Minecraft. Den bliver også produceret af Mojang Studios. Og til sidst, men ikke mindst, bliver den også produceret af YouTube. Så jeg håber, I har fundet jer godt til rette. Eller det vil sige, vi håber, at I har fundet jer rigtig godt til rette i den her, til den her udgivelse af den her anden, det andet afsnit af Stampe's Cool World 1.0. Så læn jer tilbage, sid i sofaen, sid i stolen, tag popcorn, is eller hvad I end har lyst til. Tag noget at drikke og hygge jer sammen med os her i den næste lille time, som det kommer til at vare. Da nu vi skrev med denne person her, noget af hans musik passer faktisk rigtig meget godt til selve Minecraft. Så spurgte vi personen, om det var helt okay, at vi brugte et par stykker af af hans musik, sådan så I andre også derude kan høre på det. Og vi har prøvet at gøre det sådan lidt, altså starten sådan lidt festligt som muligt. Og jeg håber, at I kunne lide musikken, der var her i cirka små 5 minutter, med to slags stykke musik i en kombination, tror jeg vist nok det kaldes. Så ellers så bare nyd det derude, og så håber vi, at I kan lide denne her video. Hvis det er, at I kan lide den her video, og vil se rigtig mange af de andre videoer, jamen, så smid subscribe, tryk på like, tryk på klokken, og lige efter klokken ved siden af, står der alle, hvor I også kan trykke på den. Så kan I altid følge med i, hvad det er, vi laver, og hvad vi snakker om, og alle de her sådan ting. Og vi er jo, i en ny trøje, eller hvad kan man kalde det, en ny dragt, som er, Nether-dragten. Og vi synes jo selv, at det her den her udgivelse, der synes jeg, at vi skulle bruge den. Vi har jo stadigvæk vores, guldvinger, og det synes vi også passer meget godt til. Det skulle måske være de her sådan, nethervinger, eller hvad de kaldes for, de her sådan, ting. Men vi kan desværre ikke lige finde ud af, hvad vi skal bruge der til. Så hvis
I derude, hvis I derude for eksempel finder ud af, hvad det er, man skal bruge af nogle forskellige slags, ja, så vær sød og skriv det ned i kommentarfeltet nede under denne hersens video. Så vil vi i hvert fald være rigtig mange meget glade. Og til det med likes, der tror jeg, at vi skal starte med at sige, lad os prøve at sige 200 likes til en start. Fordi vi er først lige startet på et helt ny serie af Stampe's Cool World 1.0. Og det er jo selvfølgelig afsnit nummer 2 jo. Men jeg håber, I kunne lide det allerførste afsnit, som vi viser jer en del af. Og faktisk lige op over vores hoved her. Der kan I se en bro. Den bro, den har taget uhyre meget lang tid at bygge. Fordi vi anede ikke, hvordan vi skulle bygge den og alt det her. Men jeg synes først, at vi skulle tage et lille sted hen, som der vil blive bygget på efterhånden, når nu det er, vi, hvad det hedder, også skal have nogle andre ting. Så vi gør altid det, som vi plejer. Så vi siger 3, 2, 1. Åh, det var forkert. Vi prøvede lige en gang til. Så vi prøver lige det her igen. 3, 2, 1. Sådan her. Og prøv lige at se den her udsigt her. Og det er jo bare rigtig flot. I har sikkert lagt mærke til et lille træ, der er herovre, inden vi går videre til det næste, som vi skal snakke lidt om. Der kan I se, at der er rigtig mange øer, og på den her ø, der er lige foran vores øje, eller hvad man kalder det for. Det er et hvad det hedder, en svampetræ. Så det er jo også rigtig godt. Men som noget af det, som vi skal starte på først, synes vi selv, det er, at vi lige skal have fløjet helt derhen, inden vi når hen til det slot, som vi er i gang med at bygge på. Vi er ikke helt færdige med slottet endnu, fordi der mangler stadig en hel masse ting at bygge på. Og det kommer I til at se alt det her, der er i denne her side herovre. Nu kan I så høre det her sådan vand her. Og det lyder faktisk. Hovsa, der røg vi lige ned i vandet. Nå, ja. Lad os fortsætte lidt. Men det her sted, det kommer til at være en havn. Jeg ved godt, det ikke ligner så meget en havn lige nu, men da vi skulle fjerne en ø, ja, så var vi desværre nødt til at bruge TNT for at fjerne hele øen, og det tog os mange timer at fjerne. Vi vil tro, det har taget omtrent, ja, hvad har det taget, cirka en 3-4 timer om at fjerne hele den. Okay. Det lød spooky, det der. Men altså, som sagt, den her ø, der var her, den var rimelig stor, og den var heller ikke særlig pæn, vil vi sige. Så vi valgte på 3 timer om at fjerne hele øen. Der er måske stadigvæk noget af øen har endnu, men en del af øen er fjernet, og vi fjerner ikke hele øen, fordi altså, I kan jo selvfølgelig se, at der er stadig noget undergrund. Men det er også fordi, at fiskene skal jo også kunne være her. Godt nok er der ikke lige så mange fisk lige nu, men altså, de er jo ude på havet herude. Men altså, som vi snakkede om sidste gang. Ja, eventuelt snakkede vi jo om, hvad for et navn vi skulle give den nye havn, skråstreg harbor. Så kom et navn,
skriv det ned under videoen i kommentarfeltet, og så vil vi i hvert fald være rigtig glade for det. Som I sikkert har lagt mærke til, så er der også sket en del andre ting. I så jo broen før. Hov, der røg vi lige ned vandet igen. sådan er det jo. Men inden vi går helt hen til broen, så synes jeg, at vi lige skal tage en tår og drikke, og så sige skål for, ja, jeg synes en skål for Minecraft, der laver en hel masse ting, med nogle ting og så videre. Og der synes jeg, at vi skal tage en rigtig tår og drikke. Og selvfølgelig også Mojang, fordi de to, de arbejder jo sammen og om at udvide Minecraft så meget som muligt og så godt som de kan. Og det kommer vi til at snakke om et lille øjeblik. Så skål, kære venner derude, og jeg håber, I har noget at drikke, så skål alle sammen. Sådan der. Og man skal jo selvfølgelig også have lidt at drikke, når nu det er, man laver den her video og snakker i næsten en lille time. Jo. Vi kom jo fra... lad os lige gøre sådan her. Lad os lige stille os ned her. Vi snakkede lidt om, hvad det hedder... Det her om med Mojang og altså Mojang Studios og hvad det hedder Minecraft, at de arbejder sammen. Og man kan sige på mange måder, at Minecraft er faktisk altså for vores vedkommende, der er Minecraft blevet en mere og mere del i, at vi tænker på, hvad det er, vi har lavet førhen. Vi har jo også lavet den by. Som ganske vist ikke er helt færdig, som hedder Ronja's Cool World. Men der kommer meget snart en ny video i Ronja's Cool World, hvor vi hvad det hedder, hvor vi viser jer nogle forskellige ting, hvad der er kommet, og så snakker vi sådan lidt forskelligt om nogle ting, hvad vi ellers også godt kunne sætte på, og sådan nogle ting der. Der kommer også meget snart en Minecraft Tourguide igen, og der vil vi tage med, ja, både med til Ronjas Cool World og her i Stampes Cool World i hans nye verden. Og ja, jeg synes, hvad det hedder? Jeg synes, at vi skulle vise jer noget mere, fordi nu begynder det at blive lidt for spændende, det her. Nu kan vi ikke trække den længere. Så vi gør sådan her. Duf, sådan der igen. Og hold da, der var der en trykker i munden der. ja, og se, den her fisk, den danser. Ser det ikke bare sjovt ud? Den er selvfølgelig også glad. Men hvorfor, lille fisk, hvorfor blev du ved med at danse derovre? Skal du ikke ud til de andre der? Hva? Du skal da ud til de andre. Nå, ja, det må den selv finde ud af. Nej, herinde skal vi ikke. Okay, kære venner. Så lad os tage til broen, for vi skal snakke også om broen jo. Og ja, I kan jo se hele broen her. Når nu vi lige gør det sådan lidt langsomt her, så kan I se, hvor lang broen er. Og prøv lige at tjekke det hele her, hvis vi lige kan komme væk fra træet her, der kunne vi godt jo. Og denne her bro, det er ikke bare en helt almindelig bro, fordi vi tænkte lidt på, da vi startede med slottet, altså som en del af slottet, som ligger her inde i denne her mountain her. Der
der tænkte vi lidt på, jamen, hvor lang skal broen være? Og skal vi bygge noget op til den? Og alt det her. Den her sådan, bro, det er en bro, hvor man kan gå både oppe og nede. Og vi tænkte så, ja, lad os lave en bro. Og så brugte vi, ja, vi har faktisk brugt mellem 2 og 3 timer på hele den her kæmpe bro her. Og det har altså resulteret i, at det ser altså sådan her ud. Så jeg ved ikke med jer derude, hvad I synes om denne her sådan, bro. Vi ved selvfølgelig godt, at der mangler et eller andet her. Men der tænkte vi måske på at skulle bygge måske et tårn af en eller anden slags. Vi ved ikke, hvad for en slags tårn vi skal bruge. Ja, bruge. Bygge hedder det selvfølgelig. Fordi, hvad det hedder. Ja, vi vil stadig tænke lidt over, hvad det er for et tårn, vi skal bygge. Men det kommer nok efterhånden. Men altså, vi brugte jo 3 timer på hele den her bro. Og nu går vi så lige hele vejen hen. Og det kan godt tage et par minutter at gå hele vejen ned. Men alligevel, pyt vær med det. Det er jo også for, at I ligesom skal være med til, at vi kommer hen til det næste, hvad det hedder, del af, hvad det hedder, af slottet, som der også er blevet udvidet efterhånden i, her i Stappes kugleverden. De sidste par dage har vi faktisk brugt på at bygge nogle ting, som vi også kommer til at vise jer i denne her udsendelse. Og man kan sige så meget, at jo mere og mere vi bygger, jo bedre bliver det, og jo flottere bliver det. Og vi tænkte sådan lidt, jamen skulle vi bruge tiden på at bygge noget lidt gammelt? Altså, det vil sige noget hvad er det, man kalder det for? Fra nutidens slotte eller sådan et eller andet. Og det synes vi jo, at vi gerne vil gøre. Og derfor er vi så nu kommet til den del af slottet, hvor det er, at den fører op til nogle forskellige steder. Og inden vi tager nogle steder hen i slottet, så synes jeg, at I skulle lige se det her, sådan, hvad det hedder. Ja, man kan godt kalde det et kors på en måde, men vi gør det jo stadigvæk for, at vi kan finde stedet igen. Sådan så hvis for eksempel, når vi laver, hvad det hedder, den her sådan Minecraft-server på et eller andet tidspunkt, som vi stadigvæk ikke er rigtig kommet i gang med endnu, fordi vi synes først, at vi skulle starte med at bygge alt det, som der skal bygges, og så bagefter laver vi, laver vi serveren bagefter. Fordi ellers vil det hele blive i et stort virvar, og det er jo slet ikke særlig fedt. Så lad os tage, ja, der er ganske vist ikke så meget lige her, men nu fik I lov til at være med til at gå igennem den første del af broen hele vejen igennem og hen til det her slot. Og I kan jo se, hvor stor en åbning der er. Og der kommer til at være nogle forskellige ting. Vi er ganske vist ikke helt færdige, fordi man kan aldrig blive færdig i Minecraft. Det kan man slet ikke. Fordi Minecraft. Lad os lige gøre sådan her. Fordi Minecraft er en. Det var da utroligt med de lyde. Hvor søren kommer de mon fra? Nå, men som sagt, som vi snakkede om før, man kan aldrig blive færdig med Minecraft. Fordi Minecraft har givet os den kæmpe inspiration og den kæmpe byggeplads, som Minecraft nu giver os.
Og der er jo 500 slags af blocks og alle mulige andre ting. Men man kan aldrig blive færdig med at bygge i Minecraft, fordi Minecraft er en af de ting, som har givet os håb, altså håbet tilbage til at bygge og kreere, de som man gør i nogle af de andre spil, altså for eksempel Cities Skylines og alle mulige forskellige slags ting, så som også som Skyrim for eksempel. Og så får man sådan lysten til at kreere selv. Og det Minecraft faktisk har gjort for alle os i lige så mange år, som Minecraft har eksisteret. Og vi ved ikke lige helt, hvor mange år det er, men vi startede på den for halvandet. Nej, det passer ikke. Vi startede på den faktisk sidste år. I marts. Og at du vimmer, hvor fik vi glæde af. Rigtig meget glæde af Minecraft, fordi Minecraft har givet os den del til at bygge alt muligt. Også selv i Ronjas Cool World, som vi kommer til på et eller andet tidspunkt. Og nu skal du ikke kun handle om snakken, men vi skal jo også rundt og se nogle ting. Så det synes jeg, at vi skulle gøre. Flere steder, der har vi jo så sat 9 felter, hvor vi kan få fat i nogle mapper. Og vi er begyndt en lille bitte smule med det her, hvad det hedder, mapperi igen. Fordi det her sted, det er så det første sted, som vi har bygget. Ja, altså det vil sige, at vi har ikke bygget, men der er det som der bliver kaldt en village, altså en landsby, som ligger over på den side, det over, hvis nok. Ja, jo flere mapper vi får, og det kan også godt tage lidt tid, fordi vi skal jo bygge på alle mulige steder, så det får vi set efterhånden så meget som muligt, som vi kan lave på os, og alt det her. Men lad os gå videre. Lad os prøve at tage lidt op ovenpå. Fordi nu har vi brugt den første halve time på at snakke om nogle forskellige ting. Så nu synes jeg, at vi skulle gå lidt opad. Og vi har bygget en hel masse ting. Altså, det vil sige, at vi er godt nok ikke helt færdige med at bygge, men vi har bygget en del ting, hvor vi har bygget en ja, slags en udkigstårn eller udkigspost, kan man vist godt sige. Det tog os også tid for at bygge, og det har taget lige så lang tid at bygge. Og ikke bare i går, der sad vi næsten 14 timer om at bygge alt muligt. Vi prøvede at finde ud af, jamen, hvordan skal det se ud, hvordan skulle vi bygge det og sådan noget der. Og det har taget os rigtig meget lang tid. Det her sted, det er jo så en af tårnene, hvad det hedder altså her i slottet. Vi har så brugt svampelys til at få, det må jeg undskylde, til at få lidt lys af, fordi ellers kan man jo ikke rigtig se ned, når man går hele vejen ned ad trappen, og det kan I jo også godt høre, at vi går hele vejen ned ad trappen. Og der er også rigtig mange andre ting, som man også skal have set på og sådan noget der. Men vi bygger jo så meget som muligt, og vi fortsætter stadigvæk ned ad trappen. Og det kan I jo så høre selvfølgelig. Herinde, der ved vi ikke lige helt, hvad vi skal bygge. Hov, hvad var det? Det var noget sne. Væk med det. Men altså, vi ved ikke helt rigtigt, hvad vi skal bygge herinde, men må ikke, at vi skal bygge et kammer eller et eller andet herinde i, sådan som man også kan kigge udenfor herude. Så det tror jeg faktisk vil være en rigtig god idé.
For ud over det, så er der jo også en vej ned her, og der er også en vej ned ad trappen. Men jeg synes, at vi skulle, inden vi går ned ad der, der synes jeg, at vi skulle lige gå herud. Fordi der kan man så rigtig se den, det må være den, kan det passe den, er det den vestlige eller den østlige del af hele området. Men fra flere steder af, og jo mere der kommer til at blive bygget, jo mere festligt bliver det, fordi det skal jo ikke kun handle kun om slotte, eller borge, eller hvad det sådan nogen kaldes for. Der skal også være landsbyer, og der kommer rigtig mange landsbyer efterhånden. Jo mere og mere vi bygger, jo bedre vi bliver til at bygge og kreere og alt det der sådan, ting, som vi skal, jo bedre bliver vi. Der er måske også nogle ting, som der måske folder sig ud i noget historie og sådan noget der. Sådan som vi har set rigtig mange bruger tiden på at gøre. Og det er jo også rigtig super fedt. Og jeg tror faktisk, at vi skal lige have noget at drikke igen. Så skål igen derude. Sådan der. Ja. Det finder vi nok ud af, hvad er bagfra. Nu kommer vi til et sted, hvor, altså, for ud over den her sådan, åbning, der kommer til at være en åben plads lige her. Og så må vi jo så finde ud af, hvad vi ellers kan bygge herinde. Det her sted, der kommer vi jo så til noget af det nye sted her, fordi det handler ikke kun om kirker også, men det handler om at have en, altså ligesom, altså sådan når man bygger, hvad det hedder, en landsby, så skal der også være nogle forskellige småhuse og nogle forskellige ting. Boder for eksempel. Der var faktisk en rigtig god idé der. For eksempel boder og små huse, der ligger sådan rundt om forskellige ting. Med nogle, hvad det hedder, sådan noget her. Sådan noget, hvad det hedder, gangareal. Altså det, eller ikke gangareal, hvad det hedder. Gågade og sådan noget. Det tror jeg faktisk vil være rigtig godt til noget af alt det her. Og det synes jeg også er rigtig godt. Men altså, ja, vi byggede jo, hvad det hedder, altså for ud over det her slot, og så selvfølgelig inde i os. Og det kan være, at vi laver et afsnit nummer 3 også, her lidt senere. Det ved vi så ikke lige helt endnu, men det finder vi ud af. Det kommer an på, hvor trætte vi er, men sådan er det jo. Nu kommer vi så til et sted, som vi personligt har bygget her i dag og her de sidste par dage, eller i hvert fald i går. Men der har vi så brugt rigtig meget lang tid på at bygge en kirke. Og det er altså ikke bare en normal kirke, fordi hvis I lægger mærke til både højre og venstre side, så er det jo, hvad det hedder, her, hvor, ja, både hvor voksne og børn, de kan stå og synge, det som der også hedder kor. Ja, så det er jo faktisk korplads, og så står man jo så selvfølgelig sådan her, og så synger man jo, hvad det hedder, den her vej jo, eller den modsatte, er over på den modsatte side. skal vi lige. Sådan der. Vi skal den der vej. Så kan vi slet ikke selv kan huske, hvilken vej vi skal. Men sådan er det jo. Det skal også være lidt sjovt, ikke? Men herhenne, der har vi så det, vi kalder
Altså for ud over præste pladsen her, hvor man står og prædiker. Så har vi altså. Vi havde det lige på tungen før. Det hvor man bliver dødt, selvfølgelig. Og så har vi så lavet sådan, at vi har sat bænke op her. Fordi i Ronjas Cool World, der havde vi jo lavet sådan, så man kunne gå ind af dem. Men altså, det vil sige, der var sådan nogle låger, der var blevet, som vi lavede på den anden. På den anden kanal, som vi lavede. Men det gør vi ikke i denne her kirke. Der kan man så bare gå hen og sætte sig. Og så høre, når præsten hvad der taler, eller hvis der er en person, der taler, for eksempel om nogle forskellige ting, som de gerne vil ud med, når det er, der er for eksempel er gudstjeneste, for eksempel, eller en anden form for noget andet. Det er faktisk også rigtig godt. Vi har faktisk også fået lavet vores orgel her. Nu ved vi godt, at der ikke er lige nogen, hvad det hedder, sådan nogle tangenter på orglet, eller hvad det sådan noget hedder der. Men I skal bare prøve at forestille jer, at det er et orgel. Og det har vi jo så også sat nogle fakler på. Og det synes vi jo selv ser rigtig flot ud, synes vi så selv. Ja. Nu ved vi godt, der er mange af jer derude, der synes, at for eksempel sådan nogle som gravsteder måske ikke er en helt god idé at vise det her sted. Men vi har lavet det jo for at skabe lidt hygge. Selvfølgelig er det jo lidt sørgeligt, når der er en, der ikke er her længere. Men alligevel, vi vil stadigvæk vise det sådan, som vi har lyst til at gøre. Og det synes jeg faktisk også er en helt god idé. Og det er jo så det her sted, hvor man selvfølgelig, hvad det hedder, kan mindes om dem, der ikke er der. Og altså, vi kan så gøre på den måde, at dem, der ikke er her i Minecraft længere, det kan man vist godt tillade sig at sige. Og det har vi så bygget her, og så er der jo også bænke ude i hver sin side, som I kan se, og så er der jo ligesom det, som vi kalder det for en, hvad de hedder sådan noget, en slags, en, ja, en slags kise, eller hvad man kalder det, sådan noget for der. Det må jeg lige undskylde. Men det har vi så bygget her, og det har også taget os en lille smule tid. Ja, så kan I så selvfølgelig se korset. Det er måske ikke helt det rigtige kors. Altså, det vil sige, man skulle måske have brugt nogle andre sten, men ja, altså, vi vil gøre det lidt, hvad det hedder, hvad det man kalder det sådan lidt noget til kulturen, sådan så vi bruger sådan lidt, hvad det hedder, murstensbloks med lidt mos i, og det har vi så lavet som et kors. Nu skal vi så til et andet sted, fordi nede af gangen her, der kommer man så til præsteboligen. Det vil sige, det er stadig ikke en bolig, men man kommer så ind til præsten her. Og så kan man så snakke om nogle forskellige ting. Hvad der skal ske i kirken og alle de her sådan ting, som vi kender til i dag. Og så må man så finde ud af, hvad det ellers er. Vi har stadig lidt tid endnu, før vi skal slutte, men jeg synes, at vi stadig lige skulle nå at vise jer det her sted også. Så vi tager lige op på
præstebænken her, og så letter vi lige en lille smule. Fordi vi kunne ikke rigtig lave nogle kors til alle de her sådan, steder her. Men vi har så sat nogle blocks. Det kunne være, at vi skulle lige ekstra blocks af den der kaliber. Så vi skal lige have noget murstensværk. Ja, det må I lige undskylde, at I er med til at lige med til at lave lidt af det her. Men altså, vi skal lige have den der, tror jeg. Det er nok ikke lige den. Ja, det må I meget undskylde, men vi skal lige have fundet ud af, hvad det var for en blok. Nå, ved I hvad? Vi bruger bare den her synes blok. Sådan her. Så gør vi lige sådan her. Sådan her. Så må vi bare rette den efterhånden. Og lige sådan her. Sådan der. Så fjerner vi lige der igen. Ja, det må I lige undskylde, at I lige var med på denne her sådan lille bitte gravsted. Men det er for at ligesom at sige til dem, der ikke er ham her, at de har levet et godt og rigtig godt liv og sådan nogle forskellige ting og haft nogle svære tider og sådan noget der. Men altså, vi respekterer rigtig meget for dem, der ikke er her længere. Det gør vi faktisk. Og jeg synes også, i den her sammenhæng, når nu det er, vi er her, der synes jeg, at vi respekterer rigtig meget dem, som der ikke er her ret meget. Altså, eller ikke ret meget længere. Dem, der slet ikke er her længere. Det gør vi rigtig meget, og vi er også personligt selv meget inde i det. Hvor det er, man har mistet nogen igennem tiden og sådan noget der. Men man kan ikke gøre så meget ved det igen, end at hjælpe hinanden og alt det her sådan ting. Men nu synes jeg, at vi skal til noget af det, som vi også er blevet stort set færdig med. Så jeg synes, at vi skal gå ud af, hvad det hedder, af kirken her. Og mens I nyder synet, så vil vi gerne sige mange tak, fordi der er så mange, der gerne vil se med. Eller der er begyndt at følge med. Så tryk på like, tryk på subscribe. Og tryk på klokken, og tryk på alle, der står lige ved siden af klokken, så vi altid ser med på, når det er, vi kommer med en ny video løbende af det lange stykke tid, vi er på. Ja, sådan er det jo. Der er ikke så meget at vise ned, at denne her, der er kun lige en lille snært af nogle ting, som der ikke er blevet bygget, men når vi får det bygget, så lover vi faktisk at vise det i løbet af den tid. Og så tager vi også på en kæmpe rundtur på en hel time, cirka en hel time, hvor vi viser jer alt det, vi har bygget. Og selvfølgelig skal I også have lov til at være med til at bygge noget mere. Hernede af, der kommer til at være nogle forskellige ting, som vi tager med i næste gang. Men vi skal faktisk her til højre, fordi ja, vi skal den her vej. Fordi vi har lavet slottet som en, hvad de kaldes for sådan noget, som besøgende, sådan som så man kan besøge slottet og gå ind i slottet. Så det har vi lavet her. Og det er, når man kommer ind, så er der to indgange, som er i den her side, altså det vil sige i højre side, og så er der en udgang her. Og det er med vilje, at vi ikke har sat nogle tredje bloks, altså tredje åben, altså sådan åben tredje bloks, eller hvad de kaldes for,
sådan som man kan gå ind her. Det er med vilje, at vi ikke har gjort det, fordi så vil det jo heller ikke være nær, altså så vil det jo heller ikke være sjovt, vel? Ja, det må jeg altså lige undskylde, der er lige kommet lidt der. Men jeg har sat, ja, vi ved godt, det ikke er et helt kryds, men vi har sat nogle x'er, altså som et kryds her, så lad os kalde dem krydser, for at vise, at man ikke kan gå igennem her. Så det er jo også okay. Og det er jo så stadigvæk mappen, som vi har her. Og hvad det hedder, et kompas her. Men lad os gå udenfor, for hvad kan man sige? Jeg har måske lagt lidt mærke til det i starten, hvor det er, vi var i gang med at snakke en del om nogle forskellige ting, hvad der kommer til at være. Det her sted, der har vi vel nok brugt også en 2-3 timer på denne her bygning, som vi skal se opad lige om et øjeblik her. Og vi har stadig lige lidt tid, før det er, at vi skal slutte. Men hvis I lægger mærke til alle de her sådan, brosten, som der ligger her, så tog det også en del tid for at fjerne de gamle brosten, eller de gamle noget jord og sådan noget der, af nogle forskellige slags. Men alligevel, vi fik det jo bygget, og det har jo faktisk været et meget stort byggeri også. Fordi når nu vi gør sådan her, så begynder vi at kigge opad. Prøv lige at se det her. Og nu tager vi det så lige lidt ud af. Prøv lige at se, hvor stort det her er. Det, som vi har bygget her, det er et af dine, altså af vores idéer, som det nyeste bibliotek. Og jeg synes, at vi skulle tage ind i, og vi ved godt, at alle etagerne ligner ens. Og det gør de faktisk også. Og så lad os prøve at tage op af her. Hov, det kan være, at vi lige skulle starte nede for første omgang her. Men så når det er, at man låner en bog, eller køber en bog, fire kateterbore, og man skal selvfølgelig også huske, at altså, vi sætter nogle borde, nogle stole også. Og så skal man selvfølgelig også huske, når det er, man er her inde i den her sådan del af biblioteket. Altså selvfølgelig så kan man snakke, men når man kommer op i højden, så skal man være lidt stille. Men når nu det er os, når nu det kun er os, der er her, så kan vi jo godt tillade os at snakke. Fordi hvis vi lægger mærke til hele vejen rundt, der er bogreoler hele vejen rundt. Og vi synes jo selv, det er sådan et fantastisk syn, det vi har lavet. Og det er også et smukt stykke arbejde, vi har lavet her. Og det er også hele vejen op, som vi kan se. Nu kan I måske ikke se det hele vejen igennem, men det er altså blå glas, vi har brugt. Og vi synes jo, at det skulle være blå glas, fordi så synes vi jo, det skulle ligne lidt som om man er under vandet og sådan noget der. Kunne man vel godt tillade sig at kalde det. Men ellers så er alt sammen det samme hele vejen op. Bortset fra alt de heroppe, der er der jo så mindre bogreoler, og der kan man måske lave et eller andet, sådan så, hvad det hedder, sådan så, hvad det hedder, man kan hygge sig og have det lidt sjovt, og måske også snakke lidt. Men hvis I lægger mærke til, hvad det hedder, taget her, så har vi jo så brugt ganske almindelige murstensbloks, altså revnende murstensbloks, hele vejen hen. Og det er jo bare rigtig flot lavet, synes jeg selv. Men det var heller ikke så længe, før vi skal til at slutte vores anden afsnit af Stampes Cool World 1.0. Og
til næste gang, der tror jeg, at vi skal bygge lidt mere og snakke lidt og sådan nogle forskellige ting der. Og så tror jeg også, at vi måske skulle bygge en anden bro ned til Villebyen, som ligger bag mig, hvis man da vil. Lad os lige prøve at løfte os lidt her. Til den lille Villeby, som ligger dernede. Så der skal vi nok have bygget en lille bro herhen. Men det kommer alt sammen efterhånden, jo mere vi bygger og alle de her sådan ting, og så hvad det hedder, bygger vi også en lille smule mere til broen. Det vil sige, at vi måske begynder at bygge det, som der skal være bag til broen. Det vil sige et eller andet tårn. Og det skal vi så lige have fundet ud af. Så. Men med udsynet her, lad os gøre sådan her. Men med udsynet her, så vil vi sige rigtig mange gange tak, fordi I gad at se med. Husk at smide et like, tryk på subscribe, tryk på klokken, og husk at trykke alle, der står lige ved siden af klokken. Så vil I automatisk jo altid se vores videoer. Så vi håber, at vi får flere subscribers, og ja, og hver gang vi får subscribers, så kan vi se det på vores mobil, som I ikke kan se. Men alligevel, vi vil se det på vores mobil, hver gang der er en, der joiner direkte på vores kanal. Som, ja, og husk på, at I skal, hvad det hedder, skrive marsvin081. Og husk at trykke på abonneringsknappen. Og så, hvad det hedder, kan I så se alle de videoer, som der vil komme efterhånden. Så jeg tror, det var det for nu. Så tusind tak, fordi I gad os med på det her andet afsnit. Og vi glæder jer også til vores tredje afsnit, som kommer på et eller andet tidspunkt igen. Denne her video, den kommer også på her i løbet af en lille bitte smule tid. Men selvfølgelig, I ved jo, når det er, vi, hvad det hedder, når vi sætter dem op og sådan noget der. Så tusind tak, fordi I gad os med. Kan I have det rigtig fantastisk Minecraft-dag, og pas rigtig godt på hinanden, og byg sammen med hinanden. Ha' det rigtig sjovt her i Minecraft-verden. Så hej hej derude, pas rigtig godt på hinanden. Ciao, ciao.